dag, altså så skal man sætte kryds i kalenderen den pågældende dato, møde op hos lægen og blive vejet. Kritiske tunger vil sige, at de tykke mennesker vil holde sig væk og alligevel ikke dukke op hos lægen, og så er man lige vidt. Jamen, jeg synes jo ikke, at den her skal man sige, indsats nødvendigvis især retter sig mod dem, der allerede er overvægtige. Fordi hvis vi snakker forebyggelse, er vi jo interesseret i at få fat i folk, som er på vej op. Og det vil sige mennesker, som ikke nødvendigvis er nået dertil og er blevet tyk, men som er på vej op, men måske stadigvæk er i en vildfarelse om, at de vejer det, de altid har gjort. Men altså, er det ikke, jeg vil tænke, er det ikke sådan en lille smule provokerende, hvis man godt ved, at man måske sådan har taget lidt på, og så man skal sådan op og overvåges hos lægen, altså man skal op til en årlig vejedag, og skal sådan få skoleret op på vægten op hos lægen. Altså, kan det ikke være en ret ubehagelig situation? Det er klart, at det kan være grænseoverskridende, men som en del af en forebyggelse kan man foreslå, eller har Finansrådet foreslået, at man kan gøre det. Det er i tråd med, at man for eksempel også gik op og fik målt sit blodtryk eller sit kolesteroltal. At man simpelthen fanger en risikofaktor, der er på vej op, før den når at blive et problem. Men Berit, her til sidst vil jeg gerne lige vide, for der kan jo sikkert gå et stykke tid, for der er ikke altid den store politiske opbakning til, at den her vejedag, endnu i hvert fald. Som medlem af Motions- og Ernæringsrådet, hvad skal vi gøre nu og her, os der lige vejer en lille smule for meget, og ikke rigtig vil stå ved det? Hvad skal vi gøre for at forebygge nu og her? Jamen altså, vi har jo desværre ikke nogen mirakelkur, vi kan foreslå. Det er jo sådan, som vi altid foreslår, at det er